Dansk som andetsprog, grammatik. Pronomener. Ordklassen pronomener er ord, vi bruger i stedet for substantiver. For eksempel jeg, han, de. For eksempel, John kommer fra England. John er 34 år gammel. John taler engelsk. John er gift med Anna. Her siger vi John mange gange. På dansk siger vi normalt kun John én gang. Bagefter bruger vi et pronomen i stedet for substantivet John. Her bruger vi pronomenet han. Han er 34 år gammel. Han taler engelsk. Han er gift med Anna. På dansk har vi mange pronomener. Her er 4 vigtige typer af pronomener på dansk. Personlige, possessive, spørgende og relative. Personlige pronomener er ord, vi bruger i stedet for substantiver som personer og ting. Jeg, mig, du, dig, han, ham, hun, hende, den, det, vi, os, I, jer, de, dem. Possessive pronomener er ord, vi bruger i stedet for substantiver, når vi siger, at en person eller en ting har noget. Min, mit, mine, din, dit, dine, hans, hendes, dens, dets, vores, jeres, deres. Spørgende pronomener er ord, vi bruger i stedet for substantiver, når vi laver et spørgsmål. Hvem? Hvad? Hvis? Hvilken? Hvilket? Hvilke? Relative pronomener er ord, vi bruger i stedet for substantiver, når vi siger mere om substantiverne. Som, der, hvis. Så når vi siger pronomener, så mener vi de ord, vi bruger i stedet for substantiver. De 4 vigtige typer af pronomener på dansk er personlige pronomener, possessive pronomener, spørgende pronomener og relative pronomener.